Også mig! Også mig! Nej, jeg skal ikke ud i sten der, fordi jeg har slet ikke tøj nok til. Også der! Nej, jeg skal ikke i sten. Jeg har ikke set tøj på mig. Oh no! Ja, og så kom Swiften sgu ikke længere. Og så kom Swiften sgu ikke længere. Nej, det er egentlig rimelig godt klaret. Sne, sne og mere sne. Ja. Ja. Du har ikke lige en tomstok på dig, vel? Du har ikke lige en tomstok på dig, vel?